Hallo, slip nu! Slip mig! Slip! Okay, slap Jeg kommer af, ikke til bror. København og filmer Slap din af, seriøst. YouTube-video på Nej, mandag, det er hvis sgu du da ikke mig, slipper der mig prøver nu. at fucking finde dig kærlighed, mens du sidder og ostejoe, altså frysepizza. Jamen, jeg gider ikke filme med dig mere. Og der er scrap heroppe. Vanvittigt. Masser af scrap. Vi skal bruge en wrench pole her, til at rive den af her. Ja, jamen... Alright. Det er godt nok Oh meget... shit! Hvad mener du med at rive den af? Hold da ferie! Nej! Venstre! Kør! Bro, det er noget lort, det her. Vores ting, bro! Nej, shit! Vores ting, det skal i skabene, drengen. Ja, har du styr på det? Oh shit, jeg tænder den her. Hey, der er et dartboard her. Wow, jeg sidder og skider. Jeg sidder bare og skider. I kan hygge jer. Jeg tester den. Jamen, er du sikker på, at den ikke knækker så? Nej, hjælp! Der er en bjørn! Oh shit, der er en bjørn! Hallo! Ind! Fuck sake! Åbn døren! I lukker den! Jeg stikker af. Vi ses. Hallo, seriøst. Hvad Arko seriøst? Jeg blev spist! Kom nu ind, venner! Du skal ikke røre mig. Du skal ikke køre mig. Giver det mening? Nej, men kan vi ikke bare kaste Argo på den, og så detonere den? Er det ikke fint? Jeg gør det. nej, jeg skal lige bakke. Sådan der. Ej, fuck it, Aura. Nej, Arko, stop. Arko! Du fik 2. Hallo, hvad sker der? Nej, men altså, nogle gange så bliver man sgu også nødt til at sætte en fod i jorden, I can't lie. Det bliver... Jeg er i gang med at fikse nogle settings. Lad være med at sige, at jeg skal lave noget. Jeg har arbejdet 15 timer for dig hver dag gratis, mand. Hvad så, hva'? Ja, Hvad så? okay. Gratis, hvad siger du, bror? Log in, bror. Ja, hvad så nu? Angiver. Ja, jeg angiver smarte. Så for helvede. Ja, vi skal bare væk Hvad fra er Stop. Stop, ostemand. Vi skal bruge... Lad os se her. Ja, vi skal bruge Det den må du her. aldrig kalde mig igen, det der. Jeg skal nok ligge... Yep. Oh, shit. Oh shit. Der var sgu lige lidt Sådan længere. der, ja tak. Slip mig. Bjørn, kør! Vi skal have bilen, den er efter mig. Jeg kajter den, der er 2 bjørn. Jeg kajter dem begge. Jeg ligger flængst. Oh shit! Kør nu, Jack. Planksen er klar. Kør nu. Nej, men jeg er bare ved at være færdig. Jamen så lad os vinde, i stedet for fucking blive ved med at kaste mig ud over. Altså. Sorry, please. Jamen, vi er ved at løfte den nu. Nu bare sorry. Det er virkelig nice. Ej, var det godt spillet af mig, det Ej, der. I skal ned og rest mig nu. Altså. Jack, skal vi... Hvad sker der? Jamen Nej, vi er altså. Hvordan kommer vi derop? Jamen, I skal ned og rest mig for helvede, Jeg tror, det er fint, at vi altså. godt talken. Shit, jeg banker på nu. Hvad fanden foregår der? Nu sidder jeg også oven på fucking Vennels stil. Jeg banker Pas på på, din... pas på. Ja, Jeg banker på din dør først, men prøv Jax. lige at se der, ikke også? Det er Okay, fandme- Jax. det er sådan Jeg et sidder her med dig. Mig ned. Hvor I hele tiden kommer til at sige tak for de 5 giftede hele tiden. Rolig, jeg skal Tusind tak for subbet. Tusind tak for de 2.400 viewers. Tusind tak for de 2.400 viewers. 2.000 viewers! Stacker med de 5 giftede! Ej, ikke 10 Stacker med lapper de 5 giftede! donation. Kom nu lidt! Tak for det, Stacker. Lige begyndt. Ikke 10 lapper donation. Det er også det, man ved ikke om Ben er joker eller ej. Så skal han Sæt den et eller andet sted. Don't Ja, talk kom, to træk. me. Front. Loser lame, I wanna be Ja, vi like... skal lige have skruemaskinen med. Oh. Vi har så mange skruemaskiner derinde. Jeg glæder mig til at se. Til 3. Ja, det kan man. Det er heller ikke helt dumt. Lad os prøve. Fuck. Hvad fuck? Jeg blev dræbt af en slange! Noget dernede. Jo, jamen du har ret. Afsted, Arko, kom. Vi har jo Men for helvede, mig og Vellenbrox, vi er sgu da helt bagud, mand. Ja, jeg har nogle gaver til jer her. Jeg skal med mig aldrig på køreferie, men jeg er det helt sikkert, mand. Mo, tag på de 34 måneder, bro. Oh shit, den der slange. Der har vi de 42 år, Vellen. Det var så lidt. Der er lidt motor oil. Nej, det kan ikke være den der vej. Det her, det ligner sgu noget ekstra. Er der mere scrap? Jamen for helvede, lad mig. Argo! Vi skal have bilen ind. Kør lige ind der. Ja, jeg er bilsponsorat. Lad mig komme til. Arko er på pinden igen. Men han nej. er faktisk ikke dårlig til at køre, hvis jeg skal. Nej, hvad laver du, bror? Nej. Jeg tager den. Det er sødt, jeg skal lige bede dig om at tage de ord tilbage i dig. Hvor kan jeg sætte den her fast den? Det var da sindssygt så hurtigt, du kan være med rosen. Kom, træk. Nej, jeg går ud. Brug fjernbetjening. Jeg har den.
Brug fjernbetjening. Ja, Kan vi ikke bare restart igen? Nej. Nu stopper I med... Hvad laver I? Bjørn, Kør, du må til at køre. Shit, ikke kør mig ned! Ikke kør mig ned! Nej, Bjørn er tilbage. Løb nu, vel! Jeg løber! Hvor har du da ikke ind i bilen? Hop ind i bilen! Jeg er inde. Drenge, jeg fucking sidder. Ej, hvor er vi low. Vi er så low, seriøst. Ja, vores Jamen. er helt fucked. Jamen, det er også den der Bjørn jo. Hvorfor er der ikke nogen, der har taget honning med? Men er den stadig efter os? Nej, Ja. ikke mere. Den står deroppe. Godt nok. Nej, Det ved jeg det er ikke det nye at sige, det er rigtigt. Ikke smilet er større end der gik 50 Kan vi lapper. køre, eller hvad? Lad os køre. Rise, fucking fix dig selv og fucking... Havde jeg et større smil, der Savannah hoppede i poolen, eller de 50 lapper, Rasmus? Bare vær helt ærlig. Real talk, down oppe i poolen, bror. Det der Mia-billede. Lad os komme videre. Ja, kan du ikke lade være med det? Man. Jo, jeg skal nok lade være. Altså. Perfekt. Jeg sidder og bliver clownet af en, der kigger på røv efter at være 2 uger afsted, fordi han ikke har set sin kæreste. En, der sidder og kigger på bryster live på cam, og en, der har lavet en sang om Fortnite. Jeg skal så det er fandme med down bad, det her. Okay, vi skal op nu, Man kan gå op her, prøv at se. Ja, lad os komme op.